En familierådgiver fortalte mig om en lille undersøgelse, han havde lavet. Han bad en familie om at lave en liste over de ting, som de mente, de havde behov for støtte til. Tilsvarende bad han familiens fagpersoner om også at lave en liste over, hvad de vurderede, familien havde brug for støtte til. Og da han sammenlignede de to lister, så viste det sig, at der var faktisk ikke overensstemmelse på et eneste punkt. Historien er et eksempel på de udfordringer, vi kan støde ind i arbejdet med de udsatte familier. Der er rigtig mange gode intentioner. Der er rigtig mange indsatser, som vi også hørte Edith fortælle før. Og der er et stort behov for hjælp. Men det rammer ikke altid hinanden. I de komplekse sager er det nødvendigt med tværfaglig koordinering. Og det er nødvendigt med tid og rum til at lytte og reflektere. Og det er faktisk et særligt kendetegn ved de processuelle netværksmøder, som vi fortæller om i dag, at de giver rum og struktur og tid til refleksion, før man handler. Dignity lavede et pilotprojekt i Karlebo Kommune, beskrevet i den bog, der hedder Mod en fælles indsats, som ligger nede på materialbordet hernede. I velkommen til at tage et eksemplar. I Karlebo, der lavede vi processuelle netværksmøder med 5 familier. Og her var det Dignity, eller RCT, som vi hed dengang, der stod for projektledelse, for mødeledelse og alt det praktiske med indkaldelser, referater og evaluering. Projektet gav gode resultater. Og det ledte til en ny spændende opgave, nemlig et implementeringsprojekt i 6 kommuner. Her skulle Dignitys erfaringer med de processuelle netværksmøder så at sige oversættes til en kommunal virkelighed. Det her projekt har vi lavet i samarbejde med Brøndby, Fredensborg, Hillerød, Kolding, Skive og Aarhus kommuner. I implementeringsprojektet har kommunerne selv stået for mødeledelse og for organisering. Det er alt sammen beskrevet i slutrapporten, som også ligger nede på materialebordet, og det er erfaringerne fra det implementeringsprojekt, der formidles her i dag. Vi har set 6 meget forskellige måder at implementere metoden på. Og det er en vigtig pointe. Dignity har stillet nogle rammer til rådighed, og det har været nødvendigt at tilpasse metoden, så den giver mening i forhold til den enkelte kommunes organisation og kultur, og også i forhold til øvrige aktuelle projekter og opgaver, der er i gang. En ny metode som processuelle netværksmøder skal være lidt håndholdt i starten. Det er nødvendigt med en projektperiode, hvor man kan finde de personer, hvis funktion og kompetencer muliggør rollen som mødeleder, hvor man kan finde den rette placering af det praktiske med organisering af møderne osv., før det overgår til drift. Nogle kan være lidt skeptiske over for de mange projektdrevne indsatser i kommunerne. Der er en risiko for, at indsatsen dør ud, når projektperioden slutter. Men det kan lade sig gøre. I Hillerød Kommune er metoden netop ved direktionsbeslutning overgået til drift. Den betragtes som en kerneydelse, der indskrives i mødeledernes arbejdsbeskrivelser, og deltagelse i de processuelle netværksmøder for fagpersonerne prioriteres højt. I vil høre mere om Hillerøds og de øvrige kommuners erfaringer og dilemmaer i løbet af dagen. Dilemmaer, ja. For der er ingen tvivl om, at det er krævende at implementere en metode, der går på tværs af strukturer, afdelinger og forvaltninger. Metoden skal virke på tværs af forskellige lovgivning, forskellige kulturer og helt praktisk forskellige IT-systemer, kalendere osv. Den kan ikke nødvendigvis passes ind i de arbejdsgange og informationskanaler, man har i forvejen. Lad mig give et hurtigt blik på de basale elementer, der skal være på plads. Som sagt, så er det rigtig godt at have et overblik over de øvrige projekter, der er i kommunen og i de bærende afdelinger, så man sikrer, at der er tid og overskud til at beskæftige sig med et ny indsats. Så er det vigtigt med en tæt ledelsesmæssig opbakning. Det er vigtigt, at lederne forstår, hvad processuelle netværksmøder er og hvad de kræver. Det er vigtigt, at lederne sørger for, at der afsættes tid, både for mødelederne og for de fagpersoner, som skal bruge tid på møderne. Så er det vigtigt, at ledelsen prioriterer medarbejdernes opgave. Sørg for, at der er en normering, sådan så mødelederne kan lave det benarbejde, som det kræver at løbe sådan en ny metode i gang. Og der er ingen tvivl om, at der
bliver ikke nogen processuelle netværksmøder uden motiverede medarbejdere, som kan se ideen med metoden. Meningen, som Karin talte om før. Især mødelederne lægger et stort arbejde. Det er også vigtigt med nogle procedurer. Det er vigtigt, at man får holdt nogle møder, men der skal også handling til imellem møderne. Endelig er der også et stort arbejde med formidling internt. Man skal gøre det klart for kollegerne, hvem metoden retter sig mod, hvordan der visiteres til den, hvad den går ud på, og hvordan den adskiller sig fra andre lignende metoder. Den her interne formidling, den kan jo foregå i mange kanaler. Det kan være intranettet, det kan være foldere, man kan formidle på møder, og så er den personlige fortælling meget vigtig for dem, der har deltaget i møderne. Jeg vil opfordre jer til at bringe jeres egen viden og erfaring i spil i dagens drøftelser af det tværfaglige samarbejde. Jeres erfaringer med implementering af nye metoder i den daglige drift. Og så vil jeg runde af med at sige, at I skal lægge mærke til, at konferencens titel ikke er tværfagligt samarbejde om udsatte familier, men tværfagligt samarbejde med udsatte familier. Vi skal huske at give os tid til at lytte til familierne, og give dem lejlighed til at lytte til fagpersonerne, jævnfør min historie med de to lister. En socialrådgiver sagde om de processuelle netværksmøder. Det løfter folk op til at få lidt magt over deres eget liv, for det er det, de mange gange oplever, at de fuldstændig har mistet. Det er en succes, fordi vi får dem løftet væk fra klientrollen, og det er jo egentlig meget simpelt, fordi vi lytter til, hvad det er, de selv siger. Ja.